Ja. Så. Hey, det er sgu da herligt med den globale opvarmning, ikke? Og eksotisk, ikke? Og det er lidt ligesom Afrika, ikke? De har det sgu godt dernede, ikke? Masser af frisk frugt, ikke? Og kvinderne går med dejlige bare bryster, ikke? De går aldrig rundt og småfryser og smutter sig, ja, som vi gør her. Vel? Nej, det bliver sgu skønt, når vi når dertil, det vil jeg sige. Ja, altså, bare vi ikke bliver sorte eller fattige eller noget af den stil. Det gider jeg sgu ikke være med til. Så er jeg ikke med på den der galej. Det gider jeg ikke. Men der er en kæmpe skål for den globale opvarmning, ikke? Så vi kan få tøjet af pigernes skål. Vi har det godt. I er sgu så søde derude. Jeg kan godt lide jer.